måske lige giver et minut eller to til det sidste, men ellers går vi i gang. Jeg kan lige starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Rikke Wigmann og er bibliotekar her på bibliotek, hvor jeg primært sidder og katalogiserer bøger og andet tekstmateriale, og så arbejder med lekturudtagelser. Og så har jeg så også beskæftiget mig med FBI-kat i forhold til ligesom at få præsenteret det her nye katalogiseringsværktøj for alle jer derude, der skal bruge det. Ja, og med mig i dag har jeg min kollega Linda. Hun har lige startet optagelsen af webinaret. Det bliver optaget og sendt ud til os senere sammen med de slides, som jeg kommer til at vise undervejs. Så der får I en mail. Vi skal lige have det uploadet til YouTube og sådan, når vi er færdige her. Men det skal I nok få sendt ud. I er som udgangspunkt alle sammen, som vi også har skrevet i chatten, som I er velkommen til at bruge, men I er muted, og jeres kamera er slukket, fordi vi potentielt kunne blive så mange, så vi tænkte, det kunne blive lidt forstyrrende. Men hvis der er behov for det, kan vi ligesom åbne op for lyd og billede senere, hvis der er noget spørgsmål eller noget. Det er lidt nemmere. Det finder vi ud af. Men ellers vil vi gå i gang med den her introduktion til FBI-kat fra skolebibliotek. Jeg har PowerPoint, vi starter med, som jeg lige går ind og deler her med dig, og efterfølgende vil jeg gå over i selve FBI-kat i browseren og demonstrere den funktionalitet, som er derovre. Men jeg finder lige min PowerPoint frem. Her er programmet for i dag. Først vil jeg lige komme lidt ind på baggrunden for udviklingen af FBI-kat. Og så går vi videre og kigger lidt på den måde data ligesom er i systemet. Hvad er det for nogle posttyper, man kan støde på? Så vil jeg præsentere, hvad skolebibliotekernes fællesposter er. Det er der også blevet kaldt forlægsbasen. Og så kommer vi lidt ind på, hvad der er, der her postskabeloner, der er, som vi også kender fra SIFO. Og efter det vil vi så gå over og se live, hvordan det hele er bygget op og fungerer, når man så er over og logger på FBI-kat. Og til sidst vil der være spørgsmål, tid til spørgsmål. Jeg kan lige starte med at sige, at jeg sendte jo et par spørgsmål ud til jer i forbindelse med indkaldelsen, som cirka 30 af jer har været rigtig flinke at svare på, i forhold til, hvad I bruger nu til katalogisering og hvad I katalogiserer på. Og det er langt størstedelen, som katalogiserer i SISO. Der er et par stykker, som bruger FBI-kat, og der er også nogle af jer, der deltager, der ikke selv katalogiserer. Nogle få har også brugeradministration, altså sidder med webbasen og administreret gange der. Men de fleste af jer, der har svaret, er katalogiseret til skolebiblioteker og gør det i SISO. Ja, så det var lige lidt baggrund. Men lidt om baggrunden for selve FBI-kat. Det er en del af FBI, altså den fælles biblioteksinfrastruktur, som COMPUT bestiller DBC til at lave. Og FBI-kat har været i drift siden slutningen af 2023, og er udviklet som sådan en katalogiseringsløsning, katalogiseringsklient, som man kan bruge til at katalogisere efter Danmark 2-standarden. Selve udviklingen er sket i samarbejde med en arbejdsgruppe, hvor der var forskellige deltagere ude fra væsenet, som er kommet med ønsker til funktionalitet. Og fokus har ligesom
været på, at det skulle blive simpelt og overskueligt at sidde med det her arbejde. Og selvfølgelig også så effektivt som muligt, men også når man sikrer en god kvalitet, når man sidder og laver poster til brønden. Så noget af det, der er indbygget i FBCAT, er, at man undervejs, når man sidder med en post, kan få foreslået eller forklaret nogle mulige værdier i felter eller delfelter, som man ikke har så vigtigt behov for at slå op andre steder. Så er der en funktion, hvor man kan få foreslået emneord til poster, og så er der nogle visningsting, hvor man har ligesom taget højde for nogle ønsker fra brugerne. Og vi kommer selvfølgelig til at se det, når vi går over i browseren og bruger det senere. Men altså, formålet har ligesom været at spare tid og energi og få en god kvalitet i posterne. Ja, og så til forskel fra det, I kender, så er FBCAT en webløsning. Så det betyder, at man ikke behøver at installere et program og holde det opdateret. Altså det er, man går til den seneste version, når man logger på i sin browser. Adgangen ligger på fbcat.dk, og for at kunne logge ind, der skal man ligesom være oprettet som bruger til systemet. Og det er der nogle forskellige, det er der nogle vejledninger til, der ligger inde på fbcat.dk. Jeg skal nok vise, hvor det er, når vi kommer derover. Men der skal man ligesom de fleste af jer sikkert har måske har et login til Netpunkt, så er det ligesom det samme login, hvor man så også får en rettighed til at kunne logge på FBCAT. Så det er ligesom I plejer, hvis I kender bibliotekslogin, og I skal bruge jeres biblioteksnummer og bruge I der adgangskoden. Men det går jeg ikke lige mere ind i her. Så lidt om datamodellen. Fordi når man er i FBCAT, så søger man jo i brønden. Og der er der er nogle fællesskabsposter, og så er der jeres lokale poster. Og fællesskabsposterne kan så have forhandlingsposter, ikke så relevant i den her sammenhæng. Men de poster, I kan søge frem, er jo så enten de her fællesskabsposter, som er bibliografiske poster, som er fælles for DBC og FBS-bibliotekerne. De har basenummeret 8779 op i den øverste linje i markformatet. Og det er DBC og folkebibliotekerne, der kan lave dem. Men vi kan jo godt fremsøge og bruge os som skole. Og så er der de lokalposterne, som er dem, der er poster, der ikke skal indgå i noget samarbejde, noget lokalt afgrænset. Og det er jo så de enkelte biblioteker, der kun har adgang til dem. De har bibliotekets eget nummer som basenummer, eller man kan sige. Og derfor der er ikke noget, der linker dem over i fællesposterne. Og så er der jo så de her skolebibliotekernes fællesposter, som er en ekstra base, man ligesom slår til i sin søgeprofil, hvis man som skolebibliotek gerne vil benytte eller have gavn af ligesom at kunne søge i, hvad andre skolebiblioteker har lagt i basen. Så det er, når man gemmer en post, vil den ligesom lægge sig der og være synlig for andre skolebiblioteker, der søger efter noget, man måske kunne genbruge. Det er ligesom hele ideen med det, at man ikke skal sidde og lave en post fra bunden, hvis et andet naboskolebibliotek har lavet præcis det samme materiale, og man hurtigt kunne genbruge og måske rette lidt til. Så det er ligesom et supplement til den anden base, og de har et særligt basenummer, der hedder 300.000,
Ja, så man kan kende dem på. Der er også et andet kendetegn, der lige prøver at se der. Ja. Vi kan se på det her slide ude til højre, har jeg ligesom markeret, når man søger inde i FBICAT, nu tager vi lidt forskud på det, men det er ligesom søgegrænsefladen, når man er inde i systemet. Der vil de poster, der kommer fra skolebibliotekernes fællesposter, de vil have den her lille studenterhue på, hvor den, der ligger nede under, er en almindelig fælles post. Så der er ligesom den måde, man kan kende dem på, når man først er over i basen. Og så vil man, når man lukker en bog op, eller en post op på en skolefællespost, kunne se heroppe, at den har det her særlige basenummer. Ja. Det var lige om det i første omgang. Vi skal nok komme tilbage, når jeg logger på. Så skal jeg nok vise jer det lidt mere i dybden, hvordan man kommer ind og ser nærmere på de her poster, man søger frem. Men bare lige for at sige, at ligesom I kender det fra Cicero, så er der selvfølgelig også skabeloner i FBICAT, og det er den samme type skabeloner, man ligesom har også lagt ind i FBICAT. Så der er nogle fælles post, hvis man har tilladelse til ligesom at oprette dem. Så er der lokalpostskabeloner, og så er der en mulighed for at lave forhængspost, hvis man bruger det til fællesskabsposter. Ja, og her er sådan set bare links til, hvor man kan finde noget mere information til, når man sidder og arbejder. Der er på selve sitet, det kommer jeg til, når vi lige lukker det op om lidt, ligger der de her forskellige brugervejledninger. Og så er det bare link til formateringsvejledninger, kvalificeringsregler, DK5 Pro til klassemærker. Og så vil jeg anbefale, at man ligesom følger med på FBI, et grafisk nyt, for lige at være ops på, hvad der foregår. Om der er noget nyt, der bliver lagt ud. Og så til sidst link til kundeservice, det ligger også ude på forsiden af FBICAT.dk. Men hvis der er et eller andet problem med login, eller hvad det nu kan være, så er I altid velkommen til at sende en sag ind, og så kigger vi på det. Ja. Jeg ved ikke, om der er nogen, der lige har noget til det, fordi ellers så tænker jeg, at vi går over og begynder at se på selve FBICAT, så jeg hopper lige over til noget browser her. Jeg håber, I kan se mine... Ja. Jeg kan gemme nogle lidt kaotiske bogmærkelinjer, så vi ikke skal forstyrre os med dem. Yes. Godt. Nu er jeg faktisk logget ind, så jeg logger lige ud, så I kan se, hvordan det ser ud. Urlen her for mig ser en lille smule anderledes ud, fordi jeg logger på et testsystem, men så der står test.fbicat.dk. I logger bare på fbicat.dk, når I skal til live-versionen. Men ellers så ser login-siden sådan her ud. Der hvor der står kontakt os i bunden, det er som sagt til kundeservice. Herinde under hjælpevejledninger, det vil lige prøve at gå ind og kigge. Der ligger der 3 forskellige dokumenter. Der er administratorvejledningen, så til hvordan man håndterer og får tilføjet rettigheder til brugere, eller får oprettet en helt ny bruger, der skal logge ind, og hvordan man sætter op med søgeprofil, så man får inkluderet den her skolebiblioteks postbase, hvis man er interesseret i det. Så er der en brugervejledning, som er til FBICAT generelt, altså hvordan man bruger systemet. Og så har vi lavet sådan en særlig for skole
for skolefolk i forhold til, hvordan, altså hvad er det, man gør for at logge på nogle steps. Prøv med det her personlige login. Hvis man ikke har det, så gør du sådan og sådan. Altså, så der er sådan en lille vejledning her, man kan følge. Og i sidste ende, hvis alt glipper, så skriv til kundeservice, så prøver vi ligesom at få ret ud, eller hvis du ikke ved, hvem der er din brugeradministrator, for eksempel. Ja. Men ellers, så fungerer det ligesom, når man ligesom plejer at skulle op på med noget med sit bibliotekslogin. Jeg leger, at jeg er svær bibliotekerne, og ja, den har jeg så prøvet før. Så siger den gerne have, at jeg går på adgangsplatformen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den driller med det. Det håber jeg altså ikke, den gør hos jer. Så er vi inde. Og som I kan se oppe i højre hjørne, så der ligger ligesom login-info heroppe, så man kan logge ud. Man kan se, hvad biblioteksnummer man er logget ind med, og ens brugernavn. Den heroppe i venstre hjørne er ligesom bare tilbage til start, sådan en helt almindelig home-funktion, som man kender den. Men ellers er det bygget sådan op, at der er de her faneblade. Der er et faneblad til at søge drømmen. Der er et faneblad, hvor man søger i WorldCat. Og så er der et område her, hvor man kan have nogle plader liggende på poster, man er i gang med at lave, men som man ikke har set til bolden endnu. Når først man har lavet en søgning, vi kan prøve at søge omfang. Jeg kan også lige sige, når først man er på, så ligger søgeprofilen her, og det er den administrator, ligesom har defineret, hvad den indeholder. Så for at få de her skolebiblioteksposter med, så skal man i den her søgeprofil have inkluderet dem over på administrationsdelen. Men ellers hvis man har flere søgeprofiler, så vælger man her. Lige her har vi kun den ene. Nu fik jeg et søgeresultat frem på Rumgang. Og her kan man så sortere på sådan helt almindelige elementer, som vi kender det, ophav, titel, noget med det ældste, det nyeste, klassemærke. Og så har man så også mulighed for at søge på biblioteksnummer. Og der kan vi godt prøve at tage det laveste først. Så vil man få her faktisk nogle skoleposter også, ud over de her sådan, almindelige poster. Hvis man vil se nærmere på de poster, man får her i sit resultat, så kan man enten, lige nu er de i sådan en kortvisning, der er nogle visningsmuligheder herover. Man kan vælge på det i markformat, eller i den her oversigt. Hvis jeg nu vælger markformat, så folder den ud. Det er måske også lidt voldsomt, men hvis man vil browse igennem og se på, hvad der er lagt ind af data, kan det jo være helt fint. Alternativt kan man, når man ligesom mauser hen over et resultat i listen, få vist nogle ikoner her, og der er så mulighed for, at man kan få vist selve posten, og man kan vælge, at man vil genbruge. Så hvis man bare vil se på en enkelt, så kan man åbne den op her, og ligesom se, hvad er det for nogle data, der er registreret. Hvis man har brug for ligesom at sende det til en kollega eller noget, så er der en kopierefunktion her, hvor man kopierer markposten. Man kan også vælge at udskrive den. Og hvis man tænker, at det ser fint ud, jeg vil også gerne lave en målebærepost, så genbruger man den her, og så bliver der ligesom oprettet en flade.
Øhm, Her kommer vi så over i skabelonen, hvor man skal ind og finde den skabelon, der så passer noget genstand, tænker jeg her. Og så kan man ligesom gå videre. Der vil den så lave et nyt, det gik lidt hurtigt, men den laver et nyt faneblad, når man går i gang med ligesom at lave en klæde. Så man kan altid bare komme tilbage her. Der er ikke noget med, at man sådan forsvinder væk fra, hvor man var. Ja. Der var også nogle sensitives. Det kan godt. Vi kan også bare sætte den her målebager, jeg ligesom gik i gang med. Hvis nu vi siger, at den her post går vi videre med, så vil man, så kommer man ind i editoren, hvor man så ligesom kan gå ind og rette til slettefelter. Og jeg tror måske, at vi går ud og starter med en helt frisk post, inden vi går i gang med at kopiere. For at komme over i den. Så hvis man vil oprette en post fra bunden, den ligger også herude på forsiden, så jeg tænker, at den lige starter med den. Så ligger det heroppe under login-oplysningerne, hvor man vælger at starte fra scratch. Der skal man igen vælge en skabelon, som I kender det. Og nu tænker jeg, at vi starter med en helt almindelig bogpost. Og så får man tilbudt det her udkast, en klæde, hvor den ligesom har indsat en masse felter, som normalt er der, eller man kan sige, enten skal være der, eller typisk vil være der. Så den har lavet nogle linjer med nogle feltnumre, og man kan folde dem alle sammen ud, hvis man vil det, og så kan man ligesom se, hvad der er indeholdt. For hver felt vil der være markeret, om det er et obligatorisk felt, så har det den her stjerne, og I kan se, når man mauser over, så står der også, jeg ved ikke, om I kan se, jo, godt. Der er mouse over tekst på rigtig meget, men at det er et obligatorisk felt, i modsætning til nogle af dem her nede, som datostempler og tidspunktstempler. Det er ikke obligatorisk som sådan. Hvis man lidt har glemt, hvad et feltnummer egentlig er, så er der i det her spørgsmålstegn mulighed for at se feltet over i Danmark 2-vejledningen. Og igen, den hopper lidt hurtigt, men det er fordi, den åbner et nyt faneblad, så man stadigvæk ligesom har sin post, man er i gang med her, uden at man så begynder at rykke rundt på den. Men så vil man kunne gå over og slå op, hvad er det lige de forskellige delfelter betyder, når jeg står her i 001. Men hvis man vil gå ind og arbejde med posten, så er det den samme funktionalitet, der er i de fleste felter, at man på nogle, hvor der er de her små pile, der er det fordi, at der er simpelthen et givet udfaldsform. Så vi kan prøve at klikke på den her. Se format Danmark 2. Så der kan vi kun vælge det. Skal jeg prøve at finde en anden. Posttype. Ny post. Der kan I se, nu slettede jeg inden for ny, så siger den, okay, du kan vælge mellem de her tre. Du kan ikke bare skrive hvad som helst. Så hvis det nu var en post, man skulle slette, så var det hernede i B, man skulle vælge. Og det samme for den her enkeltstående, der vil man også, hvis man gik ind og slettede, og igen skulle have. Ja, og nu har vi jo valgt enkeltstående bog, så det er også den eneste værdi, man kan vælge. Her vil man kunne vælge en kategori, en monografi, vi har gang i, udgivelse 2024, og så indtaster man simpelthen bare felt for felt. Hvis der er et felt, man ikke har brug for, hvis man nu siger, vi er i gang med en bog, den har faktisk ikke et hæfte, det har ikke et ISBN, så det her 021 giver ikke rigtig nogen mening.
Så er der en skraldespand herude, så man bare kan slette et felt. Så får man en advarsel, som man så kan vælge at sige OK eller annullere til, hvis man fortryder. Hvis det er sådan, at man kommer til at slette et felt, og det var en fejl, man skal have det igen, så kan man gå op i sådan et hovedfeltlinje her. Det er ligesom på overfeltet, hvor de andre nede under er delfelter, så siger man tilføj et felt. Og så kan man få det tilbage, hvis man nu sagde 021. Der var faktisk lidt ISBN. Vil du gerne oprette det? Ja tak. Så siger man OK. Og så vil man kunne gå ind og udfylde her, hvad man nu vil gerne supplere på sådan noget. Når man kommer ned i 100, har man mulighed for at scanne på navneformer. Så hvis man nu for eksempel, jeg havde fundet et eksempel frem på en bog her, en børnebog på fransk, som jeg tænkte, det kunne godt være, det var en, der købte ind til noget fransk undervisning. Så kunne man Chapoton prøve at søge, er hun i basen det her navn? Så vil man gå ind her. Søge. Og hun hedder vist Anne-Marie. Kan man få der igen? Ja. Så vil man kunne finde hende her og se, okay, det kunne godt være hende igen, hvis man vil tjekke. Så kan man lave en søgning, hvor man ligesom ser, om det ser rigtigt ud. Altså, kan det passe? Ja, det er også en billedbog her. Den er nok god nok. Så bliver hun skrevet sådan. Navneformen på hende er sådan. Man kan ikke overføre direkte, men man vil så ligesom kunne copy-paste over, så man får den helt korrekte navneform i sin post. Den der kan vi lukke ned igen. Og på samme måde som de andre vil der her være nogle funktionskoder, man kan tilføje. Så hvis hun er forfatter, kan man vælge den. Man kan bruge piletast, man kan bruge mus til at komme op og ned og vælge de her. Og hvis man har brug for, at hun har faktisk både skrevet og illustreret dem, så kan man tilføje en ny funktionskode. At hun også er kunstneren. På den måde kan man ligesom gå ind og bygge sin post op, som I kender det. Der er også, det kan jeg lige vise på. Ja. Og igen, hele vejen ned er det til Danmark 2-formatet, de her spørgsmålstegn. Hvis man siger, at den her bog, det er skønlitteratur. Så hvis jeg beder om emneord, så vil den kigge på klassemærket. Det giver bedre mening måske med faglitteratur, men den vil foreslå noget ud fra, hvad den finder i 652. Så lige nu siger den, om du er i gang med noget fransk skønlitteratur. Er det noget, du vil bruge? Så det er den anden scan-funktion, eller det er så emneords forslagsfunktionen. Den sidste scan-funktion finder man nede under emneordene, hvor man også kan scanne, hvad der findes i forvejen. Så hvis man nu siger, at den her handler om noget med drager, så er der både drager som fabeldyr og drager som nogen, man leger med. Men der vil man ligesom kunne gå ind og se, om okay, der er faktisk nogle forskellige former. Hvis det handler om en eventyrdrage, så kan man ligesom gå ind og se på en post om, hvordan ser det ud, det emneord. Det er faktisk det her. Den her form, jeg skal bruge. Og så igen kopiere
og indsætte. Og så lukke noget helt igen. Undervejs, hvis man nu er i gang og ikke bliver færdig, så er der de her muligheder i bunden for, at man kan gå ind og gemme sin plade. Man kan også lige få visen i markformat, hvordan ser den ud indtil videre med det, jeg har indtastet her. Der mangler vi jo både titel og forlag og så videre. Men så får man ligesom et overblik over, hvordan den ser ud indtil nu. Og man kan validere den enten ved at klikke her eller trykke F8. Så vil den vokse over alt det, den siger, der mangler. Ja, 10 fejl. Det var ikke så let. Men så vil den ligesom gå ind og sige, du skal have noget for indholdets form. Det må ikke være tomt. Det er så ikke obligatorisk. Man kan jo vælge at slette det. En katalogiseringsniveau for eksempel, den skal man udfylde. Så på den måde bliver man guidet til at få udfyldt alt, så posten er valid og kan blive sendt afsted til brønden. Så når man har været inde og ligesom rettet og tilføjet, så vil man kunne sige gem i brønden. Eller bare gennemklæde. Så prøver jeg lige at gennemklæde. Og så vil I kunne se, at den ligger sig her i toppen. Nu fik den ikke nogen titel, men så ligger den her øverst. Og vi har vores målebagerpost, vi også var i gang med. En anden post, jeg var inde og fik på tidligere, var den her. Som faktisk var en post, jeg fandt, som vi kan søge over i brønden på det her. ISBN. Så var der faktisk skolebibliotek, der har indkøbt den her og registreret den. Så hvis nu jeg også skulle det vil give god mening. Man kigger ind, der er forlag, årstal, forfatter og det hele. Det giver god mening for mig bare at genbruge den. Så kan man trykke genbrug og igen lige vælge en skabelon. Fortsæt. Og så har man noget udfyldt. Så kan man selv gå ind og få sat sidetal og hvad der mangler. Her er der lavet nogle ukontrollerede emneord i 631. Man kan jo gå ind og få lavet forslag ud fra klassemærket herinde også. Så det vil jeg foreslå. Og det gode ved de her emneordsforslag, nu er det jo en ordblinde bog. Så der er jo rigtig mange af dem her, der kunne være relevante. De bliver ligesom ranket efter, og typisk bliver de brugt sammen med det her klassemærke. Hvis jeg nu siger, det er faktisk i hvert fald de her 3, 4, 5, de passer godt til den her bog, synes jeg. Så tilføjer man bare, og så bliver de lagt ind automatisk. Så det er en ret fin og nem funktion, synes jeg, at bruge. Man kan også, hvis man har et par emneord, få den til ligesom at komme med forslag, og så kigger den på, når de her, for eksempel ordblinde eller ordblinde, er brugt, hvad vil der så typisk optræde sammen med dem, som et forslag. Det er jo ikke sikkert, det passer, men det kan give lidt inspiration, hvis man synes, det er lidt vanskeligt at vide, om man har sådan dækket det ordentligt på hjemmesiden. Ja. Jeg går lige tilbage til forsvaret. Jeg kan lige vise, at de poster, I selv laver, så fællesposterne har ikke noget ikon herude. De poster, I selv laver, får lige at mouse over. Så står der også, er lokalpost. I får det her lille hus som ikon. Så jeres egne kan I kende på dem. Dem, som andre skolebiblioteker har oprettet, har den her lille studenterhat. Og dem uden noget er ligesom fællesposter. Påhængsposter er jeg ikke sikker på, I bruger. Det tænker jeg umiddelbart ikke. Men ellers har de sådan en lille Manila-mærke. Så der er sådan, og man kan mouse over de forskellige ikoner, hvis man er i tvivl. Har glemt, hvad det er, de betyder. Ja. Jeg tror faktisk ikke, jeg har. Ja, meget mere gennemgang, men vi har jo måske gik det lidt hurtigt. Jeg ved ikke, om I har nogle umiddelbart har nogle spørgsmål, så kom meget gerne med dem, så kan vi jo lige prøve at kigge på det.
Jeg kan sige, at når man søger i bolden, som der også står, så er det SQL-søgning. Hvis man søger i WorldCat, så er der ikke samme mulighed. Der kan man kun bruge and og or, fordi det er ligesom en anden type base, man søger ned i. Men der vil man selvfølgelig kunne finde mange engelske, tror jeg. Det var et spørgsmål om, om det kun er egne lokale poster, man kan finde frem. Ja, det er det. Det tænker jeg. Ja, altså man kan sige, at... Nu er Linda lige med. Jeg kan lige se, om I kan høre mig. Jeg må lige skrive ud i chatten, hvis I ikke kan høre mig. Altså den måde, man kan søge andre lokalposter frem, kan man sige, det er netop ved de her skolebibliotekernes fællesposter. Så der er lagt nogen ind allerede, men ellers vil det være fremadrettet, når I opretter lokale poster, så bliver de lagt som en kopi, så andre kan se dem. Så på den måde kan man sige, så kan man søge andres lokale poster frem til genbrug, så man så kan kopiere og lave sin egen lokale post ud fra det. Så basen vokser løbende, kan man sige. Der er blevet ligesom lagt en ordentlig portion poster ind fra start, men løbende vil den vokse med det, som I lægger ind. Ja, og man kan jo sige, altså nu, mange af jer er jo i Cicero, og det er jo også klart, det er det, I er vant til at bruge, og det er det, der også, ja, det er jo en vanesag meget, men på sigt vil det jo kun være FBI-kat, man kan kanalisere i. For når det nye bibliotekssystem kommer, så er det uden kanaliseringsklient. Så vi kan jo kun opfordre til at komme i gang med at bruge FBI-kat. Også i forhold til den her særlige delbase med skolebibliotekernes poster, der er FBI-kat ligesom udviklet til at håndtere dem og vise dem med de her særlige ikoner, så man ved, hvor man er henne. Det er ikke det samme i Cicero, så der er en, der skriver, at det virker ret lige til. Og det er da godt at høre. Og så er der en, der står, at der skal stå FBI-kat i søgeprofilen. Ja, man skal have oprettet den søgeprofil, der hedder FBI-kat. Det står beskrevet inde i den her administratorvejledning, så går man ind og vælger, hvilke baser den skal indeholde, og det vil så være den almindelige med DBC-poster, og så med at man tilføjer delbasen med skolebibliotekernes. Så er der en, der spørger, om vi holder kurser i FBI-kat, og der ved jeg ikke, om du tænker på sådan mere katalogiseringskurser. Det vil så være et katalogiseringskursus, kan man sige, man skal melde sig til. Ja. Jeg ved ikke, om det var svar nok. Altså det her har jo været tænkt som en funktionalitetspræsentation. Det er ikke fordi, at vi sidder og gennemgår, hvordan man opretter forskellige typer materialer, men vi holder jo kurser løbende i katalogisering, og så tænker jeg, så er det sådan et, man skal have fat i. Der er en, der skriver, at hun synes, det er godt og bedre end Cicero. Det er jo rigtig godt at høre. Altså, det er jo i hvert fald meningen, det skulle blive brugervenligt, og nogle af de her hjælpefunktioner ligesom kan understøtte, at det bare glider lidt lettere måske, at man hurtigt lige kan slå op eller få nogle forslag. Ikke? Men altså, hvis der er noget, så som sagt, I er velkommen til at kontakte os, så kigger vi på det, hvis der er noget, der driller. Men prøv at gå ind i vejledningerne til start, og lige se, om I kan blive guidet i gang. Og ellers så må I jo blive lyd, så skal vi nok kigge på det. Ja. Og jeg håber ikke, jeg kommer til at tale alt for hurtigt. Ja, altså hvor hurtigt kan ændringer i FBI-kat ses i Cicero, bliver der spurgt. Og det burde jo gerne være up to date. Skulle det ikke være det, Linda, eller hvad? Jo, jeg tænker lige, om det er nogle bestemte ændringer. Altså, er det, hvis man opretter en post
i FI, CAT, hvornår kan man så finde i Cicero? Jeg er ikke helt klar over, om der er et eller andet, altså det er ikke noget, der går over dagen på, at den er der. Den burde være der lige kort tid efter, når de lige er svømmet igen i systemet. Ja, så det burde være relativt hurtig opdatering i forhold til, at man kan søge dem frem i Cicero. Så spørger Christian, er det rigtigt forstået med det kommende? Bare lige hoppe op der. Nå, Det går der. ja. Om der var en, der blev sprunget over, kunne jeg se, vil du lige kigge på det? Nå. Christian spørger om det kommende Cicero Mobil. Man kun kan registrere nye materialer, som kommer fra forlagene, og dem man selv har oprettet i FI. Det er jeg faktisk ikke klar over. Ved du noget om det, Linda? Nu så jeg lige at kigge på det her spørgsmål. Der er flere spørgsmål igen. Ja. Om det kommende LMS Cicero Mobil, og man kun kan registrere nye materialer, som kommer fra forlagene, og dem man selv har oprettet. Jeg kender ikke Cicero Mobil. Nej. Og så udtale mig om det. Nej. Der må vi melde pas på det, Christian. Men ellers er det måske mere systematik, man måske skal have fat i. Det ved jeg faktisk ikke. Og så Bente var blevet sprunget over. Skal vi prøve at se? Der er en, der er systemadministrator på skolebibliotekerne, men sidder på Folkebibliotek og har ikke oplysninger om skolebibliotekernes webbaseadgang. Og så tænker jeg, at du skal skrive til kundeservice, og så må de prøve at udrede, hvem der ligesom er registreret, Bente. Det burde vi kunne se herindefra. Jeg håber, det er godt. Ja, super skrubende. Ja, det er ikke noget, vi lige kan se her, men de plejer at være gode til, hvis der er nogen, der sådan, jeg kan ikke komme på, og hvem skal jeg have fat i, så kan de se herinde, hvem er registreret til og ligesom, hvem har rettigheder til hvad på de forskellige biblioteksnumre. Så opret en sag i kundeservice, så finder vi ud af det. Ja. Det skal vi bare se, der er nogle flere spørgsmål, vi kan springe over. Så skal det være, hvis der er nye spørgsmål. Ja. Men ellers så, som sagt, vi får lige styr på optagelsen og får den uploadet og klar. Og så sender vi ud til jer alle sammen, som har fået invitation på en mail fra mig med link til optagelsen og med de slides, jeg lige gennemgik i starten. Og så håber jeg bare, at I er friske på at komme i gang og prøve det af. Og hvis I støder på noget, så giv en lyd eller hjælp hinanden, hvis I har lidt netværk eller noget. Så det er til at arbejde med, vil jeg våge på at stå. Så spring ud i det. Og så tak for deltagelse og fine spørgsmål. Hvis ikke der er noget lige på falderebet. Det ser ikke sådan ud. Jamen tak for i dag. Det bliver en hurtig omgang. Ja, jo, der er lige et spørgsmål. Ja. Det var en tak for sin info. Nå, super. Godt. Jamen tak for i dag.